Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi snakke om de nye afsnit, jeg er i gang med at lave. Det er livet i junglen, så ja. Jeg har lavet episode 1. Hop da lige ind på min kanal og lige like den video og tjek den lige ud. Giv en masse kærlighed. Men ja, angående den episode, eller de episoder, der kommer det altså kun til at ske, når vi er i sommerhus, fordi at det er nede på min PS3, jeg faktisk filmer alt det der. Så ja, men det kan godt være, der kommer en episode 2. Jeg lover ikke, fordi jeg ved ikke helt, om vi skal hjem i morgen, men hvis jeg kan nå det, så skal jeg nok lave en episode 2. Grund til, at jeg fik faktisk lavet noget armor. Jeg skulle have lagt 2 videoer ud på en dag, men det nåede jeg ikke, fordi videoerne blev for dårlige, eller enten så skete det noget forkert. Så jeg har faktisk det der armor der, som vi skulle lave det her, faktisk lavet 2 gange af. Og begge videoer, der var det ikke. Så hvis I ser videoen i morgen, episoden i morgen, så skal I ikke tro, at jeg bare har været inde i kreativ og bare have taget noget armor. Det var fordi, at jeg fejlede alle mine videoer. Og der havde jeg ligesom craftet alt det der, lavet dem, og så update dem, eller hvad det nu end hedder, det der, Så I skal ikke tro, at jeg har bare været en kreativ og lavet alt muligt. Men det er bare, ja. Jeg sidder faktisk og ser Andreas' gamle video. Han skifter lidt på fjernsyn. This face is near. This face. Okay. Hop da lige ind på Andreas' kanal, så se lige vores sang. Den er rigtig cool. Pretty nice. Men der er i hvert fald også link nede i beskrivelsen til hans kanal. Så hop da lige ind og giv den lidt kærlighed. Men det var egentlig bare det for den her video. Håber I har en nyt video. Husk da lige at subscribe. Og like videoen.